Hej alle sammen. I dag vil jeg lære, hvordan man jailbreaker sin iPhone 4, 5 og iPhone 4S og iPad og iPod og alt det der. Ja. Først så skal I downloade noget, der hedder Events Now. Og det gør sådan, så I kan få jeres iPhone jailbreaket og få alle ting gratis ind på App Store og lave sjove applikationer til ens telefon, så den bliver hurtig og alt det der. Men I skal være sikre på, at det er opdatering, der hedder 7.0.4, og downloaden er gratis. Og først vil jeg lige vise jer, hvordan man ser hvilken opdatering eller version det er, man har på sin iPhone. Først går man ind på indstillinger, og så kommer man ind på generelt, går man ind på om, jeg skal lige indlæse der. Altså der under version, så står der 4.0.4. I skal bare være ligeglade med det der står ved siden af. Og så når I har downloadet og jailbreaket jeres telefon, så får I den, der hedder Cydia lige der. Så kan I gøre jeres telefon hurtigere og gøre sådan, så der er noget, der hedder Barrel. Og det laver en YouTube-video af her lige om lidt. Eller i morgen eller sådan noget. Men jeg sætter et link nede i description, hvor I kan downloade Events Now, og ja, så må I gerne synes godt af videoen, og ja, det bestemmer jeg sgu så. Men